Jeg hedder Julie, og jeg er 25 år gammel, og til daglig læser jeg medicin på Syddansk Universitet i Odense. Og her i slutningen af juli rejser jeg til San Francisco, hvor jeg skal lave et forskningsår på University of California, San Francisco, og hvor vi skal prøve at forbedre livet og behandlingen for patienter med leddegigt. Min forskningsgruppe på UCSF har lavet et elektronisk værktøj, som kan inkorporere patienternes egne erfaringer med deres sygdom, det som vi kalder Patient Reported Outcome Measures, altså fra patienten direkte ind i patientens journal, så vi på den måde håber at kunne lette arbejdsgangen for lægen, så han nemmere får adgang til den her viden og kan tilrette behandlingen. Leddegigt er en sygdom, som rammer de små led i hænderne. Jeg tror alle sammen, vi kender de her gamle damer med krogede hænder, som er stort set ubrugelige. Og det er en sygdom, som har potentiale til at ændre livskvaliteten helt enormt. Det gør, at man ikke kan udføre helt simple færdigheder eller dagligdagsfærdigheder, som for eksempel at åbne glasset på marmeladen eller låget på marmeladeglasset, knap en skjorte, knap, gribe fat i et dørhåndtag. Helt simple ting, som vi måske tager for givet, at man kan. Succesen vil være, at vi kunne vise, at ved at bruge vores elektroniske værktøj, der kan vi få behandlet flere patienter bedre.